Jeg tror aldrig nogensinde, jeg havde forudset, at den video, jeg skal til at lave nu, havde været så efterspurgt, som den faktisk er. Det er simpelthen, som I kan se på titlen, en Opinji Food Draft. Eller det vil sige, hvem ligner mest Opinji Food Draft? Ligesom man lavede med JK dengang, som åbenbart har klaret sig sindssygt godt. Hey, tak for det, tak for supporten, man. Og rigtig mange af jer, der skrev kommentarer på videoen, skrev, om jeg kunne lave en med Opinji næste gang. Så ja, Opinji er stadigvæk relevant. Hvem skulle have troet? Vi kan se, at vi er altså inde på et draft her, og jeg tror ikke, der er så meget andet egentlig, end at vi bare hopper straight ind i det. Som I alle sammen ved, som sagt, lavede det med JK sidst, hvor det egentlig går ud på, at jeg skal bare vælge den spiller, som mest ligner JK. Eller det var det, den video gik ud på der. Nu er det selvfølgelig videoen gået på, at jeg skal vælge den, der ligner mest Opinji. Men nu er det altså tid til, at vi skal have bygget det her draft her. Og jeg er meget stor fan af en 4-3-2-1. Nok i min yndlingsformation er sådan overall i FIFA, like i mange, mange år. Og vi starter altså ud her. Okay, here we go. Så problemet ved det her, det er, at alle fem spillere har rigtig meget hår på hovedet, men jeg vil dog sige, at der er en, som jeg faktisk ikke... Det er sgu ikke helt dumt, det her. Pjanic kunne faktisk godt ligne lidt Opinji. Sådan en lille sødt ansigt, og selvfølgelig skægget. Det er faktisk et perfekt Opinji-skæg, det der. Jeg synes, den er rimelig oplagt, så allerede en faktisk rimelig fornuftig start. Og her... Ja, okay. Måske en signe? Er det for meget? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Jeg føler godt, den kan gå an. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg tror, Opinji vil ønske, at han havde så meget hår på hovedet. Så ja, to spillere ind, og jeg har allerede lavet Opinji skældet joke begge gange. Så den er officielt død. Men hey, hopper videre. Vi skal have valgt de to kantspillere her. Og oh my god, okay. Wow. Hvad hedder det? Jesse Rodriguez ligner faktisk utrolig meget Opinji. Ja, ham tager vi bare. Wow. Fair play. Det var faktisk rimelig sygt, det der. Jeg er en kæmpe stor fan, og her er der så ikke nogen, der... Hvem? Okay, seriøst, hvem ligner Opinji overhovedet her? Hvem? Jeg kom sgu lige i tanke, om jeg havde glemt at tænde for min keylight. Nu skulle belysningen gerne være meget bedre. Nice. Professionel YouTuber det hele. I know. I behøver ikke sige til mig. Jeg er godt klar, jeg er professionel YouTuber, yes. Og vi har nogle spillere her, og ja, jeg håbede så meget, vi ville få Iniesta, fordi Iniesta og Opinji, det er... Jeg vil godt nok sige, okay, skægget måske ikke, men prøv lige at se Iniestas hairline. Den er faktisk ikke eksisterende. Ligesom Opinji's. Altså, Iniesta, den er så perfekt. Jeg håber så meget, vi vil få ham. Og vi får ham rent faktisk ordentligt købet i en Team of the Week Moments. Så meget specielt at skulle prøve det kort af. Vi hopper videre, og her har vi... Ja, vi har nogle spillere her, og... okay, Godin. Godin er perfekt. Hairline er så langt op, man skulle tro, den var på Nordpolen. Og skægget, der rokker han sådan også okay. Der vil jeg vil dog give Opinji. Fair play. Opinji har faktisk et sindssygt godt skæg, og det er faktisk fucking interessant, fordi jeg kan ikke gro skæg overhovedet. Jeg har prøvet i så lang tid, seriøst. Jeg kan gå 3 måneder uden at bare bede mit skæg overhovedet, og det er stadigvæk, det ser bare sådan her ud. Så ja, det er virkelig tilte. Og det er derfor, jeg laver sjov med Opinjis hairline, fordi jeg er nødt til at lave sjov med et eller andet. Her der har vi, yes. Kyle motherfucking Walker. Igen, nærmest helt, er faktisk helt karseklippet. Skægget, det er perfekt. No shit. Virkelig vildt, hvor meget de tog ind i anden faktisk. Vi tager den også, og mangler vi kun en keeper for at være færdig med start 11'eren. Og her bliver det altså til en... okay, jeg sagde faktisk sidst, at testikken godt kunne være en Opinji på grund af håret. Men altså det er som om EA ved, hvad det er, jeg prøver på her. Altså... De gør det for nemt for mig. Jeg vil dog sige, der hvor det her draft her er gået rigtig godt indtil videre, det er, at vi faktisk har en del spillere, som godt kunne ligne Opinji. Altså Pjanic, Godin, Gulacsi, Walker i den grad, Jesse, Iniesta. Det er faktisk overraskende. Rimelig overraskende. Jo, okay. Jeg vil faktisk sige her, Hazard er faktisk ikke så dumt, fordi det er sådan igen... Meget, meget kort hår. Hazard har dog nok en... Jeg tror, Opinji vil slå ihjel for den her line der. Let's be real. Skægget ligner sådan meget godt Opinji så, så jeg tror godt, vi kan forsvare at tage den med. Vi mangler også kun 3 spillere nu, så lad os bare lige hurtigt køre igennem den her. Kunne vi ikke bare lige please få en til? Bare en til. Og det ser det ikke rigtig ud til, vi gør her. Måske Pizzi, I guess. 2 spillere endnu. EA. Jeg ved godt, de har været mega søde med os indtil videre. Brozovic. Ikke dumt. Sidste spiller, og kunne vi please få en, der bare var skudt i... Nej, det kunne vi ikke. Okay, så ja, det holder. Ja. Det er trash. Vi skal have valgt en træner, dog. Og det er sjovt, fordi at her får vi... Træner er jo oftest lidt ældre, ligesom Opinji. Så måske er der stor chance for, at vi får en Opinji her i stedet for. Lad os se. Der er...
Okay, er det ikke lidt trist, at nogle af de her trænere her, som formentlig er oppe i deres 40-50 mindst, måske endnu mere, faktisk har en bedre hairline end Opinji. Så ja, vi skal have sat en holdopstilling, og vi skal sådan set bare have fået mest kemi ud af det, fordi jeg skal ind og spille en kamp med holdet her. Jeg spurgte sidste gang, om I ville have gjort det. Der var mange, der var sådan, faktisk de fleste var sådan, nej, ikke rigtigt, og det kan jeg egentlig godt forstå. Grunden til at tage det med nu, det er simpelthen fordi, at det har været en meget kort draft. Og jeg tænker, at hold nu bare kæft og sig det, fordi du vil have videoen over 10 minutter, dit grøde svin. All in all, så er det her faktisk et fucking dårligt draft. Det er helt vildt elendigt, dude. Legit, prøv at se på bænken. Min højeste spiller på bænken er 87 rated. Min højeste spiller på hele holdet er 91. Og ellers så er det under 90 resten. Mit forsvar er kombineret 96 pace. Min to centerbacks. Så ja, lad os bare få den her kamp overstået. Og vores modstanders hold ser således ud her. Oh my days, vi kommer til at få ørerne i maskinen her. What the fuck? 4 prime moment icons med Eusebio, Overmars, Zidane, Sol Campbell. What the? Holy fuck, vi kommer til at få task. Okay, 10 minutter inden, og min modstander har pauset kampen. Der er ikke rigtig sket noget indtil videre, så ja. Jeg tænker, at han skal lave nogle udskiftninger, og det tænker jeg, det kan vi godt se, om vi kan få lavet også. Jeg ved ikke rigtig, hvad det skulle være. Måske skulle man have... Skulle måske være frækt nok at sætte Insigne op foran alligevel. Fordi han er jo trods alt sådan center forward. Fyre Hazard ud på venstre, og så fyre Bernardo Silva ind på højre kant. Det kunne faktisk ikke være så dumt igen. Spørgsmålet er, om vi skulle have en Payet i stedet for Iniesta. Jeg tror, vi gør. Ej, det er godt lavet det der. Jeg tager ikke ned med ham. Væk med ham der, Josep. Der han kan ingenting. Han kan absolut ingenting, siger jeg nu. Og lige om lidt skal den her træk mod mig. Ej, det er godt spillet. Det er så godt spillet det der. Please no. Please no. Oh my days. Hvordan scorer han ikke der? Ej, det er lækkert. Åh, det er lækkert. Bernardo Silva. Oh my god, Sol Campbell. Okay. Får et frispark her. Hvem er min bedste frisparkskytte? Er det virkelig... Okay, det er Pjanic. Ja, han er 95. Okay, vi prøver. lad os bare se, om vi kan sætte den. Kan vi sætte den top bins? Vi prøver. Laver en lille skrue på bolden der. Og det er et skud på mål. Det tæller. Så er det Mbappe, som han simpelthen har skiftet ind. Okay, Mbappe, kunne vi slappe af? Kunne vi slappe af? Tak. Ah, det er godt spillet. Ja, tak. Ja, tak. Så kører vi. Ja, tak. Bernardo Silva kunne ikke lige få den prikket. Hold kæft, hvor er så Campbell god, mand. Arbejder stærkt. Og hvem har vi der? Vi har en Payet, ja. Dimitri Payet. Seriøst. Hvor god er Sol Campbell lige? Hvor god er han lige? Ikke god nok til at takle Payet i hvert fald. Oh my god. Hvordan? Jeg aner ikke, hvordan jeg kommer igennem der. Seriøst. Sol Campbell er et monster. Han har stået i vejen for os every fucking time. Jeg prøver at komme op. Og alligevel kommer vi igennem der. Ind. Foran. Til Bernardo Silva. Iskold sparker den. 1-0 til os. Hey. Let's go. Den ligger godt. Ja. Jeg kan ikke finde ud af at forsvare mod hjørnespark, som I nok kunne se der. Og det var så Josep, der scorede, så det var et af de tre mål, som han ville score. Som jeg sagde, han ville score. Ja. Fedt. Fedt. Rigtig fedt. Ja, den er lort, det der. Det er rigtig skidt. Det er faktisk virkelig, virkelig skidt. Det her, det er ikke særlig godt. Okay. Mane, please, slap af. Der er ikke nogen grund til at gå så stærkt. Det er der åbenbart... Hvordan scorede han ikke der? Holy fuck, der var vi heldige. Ja, der blev så rigtig åbent inden foran. Det var faktisk utroligt dårligt lavet af mig, det der. Åh, hvor er det skidt lavet. Jeg falder fuldstændig for den. Han dribler ud. Hvad gør jeg? Løber ud med to mand til ham. Fordi, that makes sense. Ja, det her, det ser rigtig... Ja, det var så... det var så det hat-trick. Som jeg snakkede om. Det kom der. Det er faktisk lun spillet det der. Insigne outstrengther. Sol Campbell. Kan vi lige værdsætte det egentlig? Kan vi lige værdsætte det? Hvordan? Helt præcis. Det forstår jeg ikke. Men
Hey, jeg tager det gerne. Vi får ikke engang lov til at se det, men altså, wow. Ikke dårligt. Åh, come on, Payet. Bernardo Silva, i stedet for afslutningen. Fuck, Alisson når at tage den, og så selvfølgelig holder han bare på den. Ja, fuck sake, man. Sådan helt ærligt. I forhold til, lad os bare lige være helt ærlig her. I så mit hold. I så hans hold. Ikke fordi vi dominerede ham eller som helst, men hold kæft, han var faktisk elendig, vores modstandere. Men sådan er det, vi kan se. Han havde 3 afslutninger på mål, det var de 3, han scorede på. Så ja, det er FIFA, når det er bedst. Sådan er det. Jeg er virkelig, virkelig positivt overrasket over, hvor godt det gik. Jeg føler bare, vi fortjente bedre den kamp, der i forhold til det hold, vi havde. Sådan er det. Vi taber sgu 3-2 her, og ja, jeg tror lige, jeg kunne nå at få den med på en forlænget spil til der til sidst. Det kunne have været meget sjovt, men honestly, meget bedre resultat end forventet. Og det kan man vel altid være positiv over. Lad os se, får vi en draft på let? Det gjorde vi desværre ikke. Det kunne ellers have været rigtig fedt. Anyways, man, det bliver det for den her video her. Til jer, der spurgte, hvor blev pakkerne af? De røg i skraldespanden, fordi de var trash. Men sådan går det selvfølgelig nogle gange. Vi prøvede med et nok det værste draft, jeg nogensinde har bygget. Og vi tabte ikke 6-0. Det er simpelthen en bedrift i sig selv. Men ja, udover det, så var der sikkert at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe til vi ses mere. Og vi ses.